Yes. Du er klar. Vi laver sneprofil. Ja, og vi er i kurs 100, var det? I hvert fald nordvest, ja. Hvad er højden? Kan du se højden på den der? Ja. 1276. Ja, og den er 115 cm høj, den her. 115 cm høj. Ja, højst. Og når du kommer ned til 100 og 105, der kan vi slå. Så 1 til 105 er den knytnæve? Ja. Ja. Og fra 40 eller fra 35 Fra 35 til 55. til 55 Der kan vi også slå lidt ind. er det lidt hårdere knytnæve. Ja. Ja. Så tager vi de fingrene. Ja. Det var fra... Og du tager dem ikke hierarkisk, du tager dem typevis. Okay. Så kan vi godt komme hjem, men det kan vi så ikke her nu. Der kan vi ikke. Så det er fra 80, 90. Det er fra de der 100 af. Det må så være til 105, ikke? Ja, 105 og ned til. Det er til 90 cirka. Fra 105 til 90. Det er det stykke her. 3 fingre. Der kan vi godt slå fingrene ind. Ja. Og det kan vi også ned fra de der 35 af. 35 er lige sådan en lag her. Men altså fra 30 af og nedad, der kan vi også. Det kan vi også slå. Og tager du fingrene. Så kan vi godt slå ind. Hvad er det så det lag? Og det er fra de 90 af. Ja. 90 til. Det er til 70, tror jeg. 90 til 70. Der mangler her noget nede her. Nej, det gør vi ikke. Så der er. Og så skal vi have nogen, der har en blyant. Eller en kniv. Nej, kniv. Det er den sidste. Du må også bruge den blyant, hvis du har spidsen ved den anden ende. Okay. Prøver vi med en blyant. Det har vi. Det er det hårde lag der. Yes. Omkring de 60, der er det et hårdt blyantslag. Og det her, det tror jeg også det er det. Det var der omkring de 35, der er også den blyantslag. Jeg tror ikke, der er nogen steder, vi ikke kan få blyanten ind. Bare slå hårdt nok. Jeg kan finde blyanten. Kan du bruge den her? Jamen, vi har det her, det ligner lidt en blyant. Sådan der! Perfekt. Så må vi se, om det er godt nok. Det er en Så må vi sneprofil. samle stumperne. Solskin. Blinded by the light. Bag på turen. Hold da op. Har du lige fundet det? Ja. Hej Kasper. Det var så noget vildt. Hvad har du fundet, Kasper? Et rensdyrhorn. Ah! Du har fået dig gevir. Ja. Men der er begyndt at gro mos på, så det er jo noget, der har ligget der et stykke tid. Det må det være, ja. Men sanden. Hej Louise. Hvad har du lavet? Ew. Det er tis, der er gravet væk. Murha.